Hovedspringning med 8 fejl i tiden 68,03, og du skal holde dig klar til anden hovedrunde. Det er en, hun har købt her i nogle Polen. Lige hop. 6 års. Eller den er lige blevet 7 nu. Men det er det hende, der har haft en, der har været. Ja, ja. Dem hun er med herude sidste år, de er solgt. Så har hun 2 andre. Den er den købt i Polen. Og Camilla Albrechtsen sluttede første hovedspringning med 0 fejl i tiden 67,58, og du skal holde dig klar til anden hovedrunde. Og så har vi 10. Hesten, der fanger ind i bakken. Og så er der bare en time tilbage til, at vi skal have bestilt til vores julefest i aften. Så hvis man skal sikre sig en billet til den store fest i morgen aften kl. 20, så skal det købes i sekretariatet inden kl. 18 i dag. Skulle jo være her på festen. Til festen vil der blive serveret en velkomstdrink og en lækker toretters buffet. Til bare 160 kroner. Man kan også bare nøjes med en billet bare til festen uden spisning til 75 kroner. Men altså, det skal være sekretariatet inden kl. 18 i aften. Så skynd jer, der er en time til, at vi skal bestille maden. Men hvor er det i dag? Nej. Jeg har samtidig. Camilla Albrechtsen på A-båd Sjenøjen. Start nummer 25, Andrea Rasmussen på Skovlands Våg, vedtaget sig klar.
Masaku.